så bliver der valgt. Jeg tror på prøven i dag. Godmorgen. Vi er taget ned til brakvandet igen for at prøve lykken, og nu begynder det at regne. Der er lidt mindre vind, end de har lovet, og det er vi en lille bitte smule kede af faktisk. Ja. Men vi giver den selvfølgelig en skalle, og så håber vi på, at vi kan fange lidt fisk, der er flotte. De har lovet en middelvind på 10 meter i sekundet i dag. Så vi er selvfølgelig ude i kajakkerne. Det er klart. Og Finn, skulle vi ikke bare tage og gøre det? Jo, det synes jeg. Fed! Fed!
Nå, hvad så, Finn? Så blev vi sgu færdige med i dag. Ja. Det var voldsomt nok til sidst. Jeg tror sgu, du skal dreje det der kamera over mod dig selv. Ej, det var lige voldsomt nok, altså. Ej, der er galt, mand. Det var hårdt at komme ind. Ja. Hvad virkede for dig? Ikke den her. Den var ikke den. Jo, der var faktisk 2, der virkede i dag. Eller det vil sige, at jeg har fanget 4 fisk. Men det er på de 2. Det er på de 2, og jeg har fanget på denne her. Og det er jo de her kastæg-ting her. Og den her, den er simpelthen fuldkommen skambillig i dag. Den holder stadig, og jeg har rundet 10 fisk. Og den her, den er ved at være der. Altså, der kan man se her på hovedet. Den har lige fået bidt hovedet af på et tidspunkt. Det er lige for øjeblikket, der sluger de dem altså. Så de kommer helt ind. Men det er altså noget, der virker. Det vil nok. Og det er stort set den eneste, jeg har fanget på. Og så har jeg selvfølgelig også taget på den der Mieko chat der i blå. Men det har sgu været en vild dag, mand. Ja. Nu vil vi køre ind og pakke sammen, og så vil vi køre hjem og drikke nogle bajer. Ja. Vi skal hjem til klokken 8. Vi skal hjem til klokken 8. For Finn, han skal se vild med dans. Det er min yndlings. Nå, men okay, det blæste. Vi fik den blæst, vi havde håbet på. Ja, altså, der var flere gange, hvor jeg tænkte, nu ryger vi i vandet. Ja, jeg havde også den der. Man når lige at mærke det i maven der, så... Men okay, der skete ikke noget. Og ikke lige nemt, at der landede fisk til sidst. Jeg vil sige, det er i hvert fald ikke... altså, det er ikke sådan en søndagstur i parken, vel, når man er ude her i det her vejr. Nej, det er sådan en... det kan godt ødelægge lidt knæ. Ja, der er blevet skovlet godt i dem der. Jamen, altid os. Vi ses. Sig, vi ses. Vi ses. Vi ses. Vi ses. Fed.